Yes, god mandag. Så fik jeg læst lidt om Airbus 320 Neo. Ligger der. Den er 10 år 11 der. Skal putte noget tag på den der ledning. Den er ved at knække. Så jeg har altså en masse forskellige problemer nu. Med kamera, der går stykker, ledninger, der knækker, computer, der ikke virker. Så det er svært for mig at fortsætte med YouTube, fordi jeg har ikke penge til at op lige nu til at udskifte min ting. Jeg var også ved at tømme skraldespand. Nej, jeg mangler 3.000 til et nyt actionkamera som det her. Jeg kan ikke fortsætte, når anden kamera går i stykker. Så nu lige at putte noget tape på den her. Inden den knækker helt den. Heldigvis tape, altså tape, det er noget man skal købe, kommer ikke bare sig selv, jo. Hvis jeg ikke har købt det her engang, jamen så har jeg ikke haft det her tape her. Hvis jeg ikke har købt det engang. Så skal vi bare give det noget mere her. Det knækker garanteret videre ind. Lad os give den noget mere. Nej, jeg må ikke, skal ikke gøre, jeg må ikke tømme, og den der kaste ud på tammer og helt over på tage tilbage. Det er ikke sikkert, det lykkes. Det er ikke sikkert, det lykkes mig igen. Nu har jeg betalt helt færdigt. Og den der kaste lidt på 20.000, der er nede på 10 nu. Så det lykkedes at betale den helt færdig nu. Så det ved jeg ikke, om det gør en anden gang. Altså hvis jeg går ud og køber en computer nu til 7.000 på min kasket, så er den jo næsten tom, ja. Så må det være, gør det, må ikke gøre det nu, fordi jeg er snart 60 år gammel. Jeg har ikke mere tid. Jeg har ikke mere tid tilbage til at ligge op og rode rundt med min økonomi. Men så nu? Nu lader jeg den slet ikke op. Så jo, nu kom den her. Nu er den slukket igen. Det er nok fordi den ligger dårligt. Ledningen ligger dårligt her. Den knækker, den ligger, den får sådan en knæk her. Men den hænger også her, på det ikke det, så skal vi lave noget frokost. Så det var det ene problem, nu den slukkede igen, tror jeg. Den lader jo, nu lader den op. Den har fået sådan et knæk. Knæk i ledning. Så det er også svært at slå, det heller ikke rigtig starter sådan noget. Så altså, problemet er ikke større end at bare købe et nyt kamera. Men at man skal have nogle penge for at gøre det jo. Nej, det er jo ikke løsningen af, at jeg tømmer mine kreditter, så skal jeg jo bruge flere år. Der står jo 10.000 på den der. Det skal jo ned på 0. Der står 10.000 på den. Der står 8, lidt over 8 på den. Så der er 18.000. Kunne godt gå ud og shoppe for 18.000. Det betyder så bare, at jeg skal bruge flere år. Oven i de her 8 år.
Så det har vi ikke tid til, så vi gør det ikke. Spis der yoghurt natmad, så spiller jeg dårligt på. Det løser jeg nu, jeg er ved at prøve at smøre nogle mad, og nu har jeg alle de små problemer hele tiden. Så jeg får smidt de her poser, så vi skal bruge dem lidt. Jeg har nogle to ruller dårlige skraldeposer. De her, de passer ikke i mine holder, de er alt for store, men jeg bare bruge dem alligevel. Så jeg har masser, jeg har 500 skraldeposer, skraldeposer. Fordi jeg flytter jeg også hen et andet sted, og så kommer jeg til at mangle de opdeler skraldebrug, så jeg bruger kun halvdelen. Jeg bruger kun sådan en rulle om måneden, det siger, som i tiden går, for at flere og flere af de her. Så vi lige skal bruge, jeg har nogle her. Den her er god nok, du skal også bruge den der, der er to ruller, det er dårligt her. Så vi har noget leverpostej. Så smidt den anden ud, for den holder så kun 4 dage mere, den her. Det her er noget gammel rugbrød. Fra 13 af. Det er også gammel, det her. Så det ved jeg ikke, skal prøve at spise noget af det der. Tag noget bolle op, og så bliver jeg sulten. Så skulle jeg lave gammel rugbrød. Det er på den 13. af, det ved jeg ikke, hvad datoen er i dag. Den 18. dag, jeg ved ikke, hvad datoen er. Så godt, jeg skulle smide, det er jo den 18. dag. Det er onsdags, det er lang tid siden. Det går, at vi skal smide det brød ud. Det fejler nok ikke noget, men lad os bare smide det ud. Jeg købte alt det der brød i weekend der fra udløbsdag onsdag, det er mandag. Så nu den her pose fuld igen. Så må vi spise med det her gamle, det er også gammelt, så vi må have købt det der dato til kurven. Vi tager noget mere rugbrød op og fryser. Det der. Så til den 28. Jamen, det er så også om 10 dage. Så nu så smider jeg den anden levesteg ud. Ja, det er også fint nok, fordi så er YouTube-pinden er jo nok kommer mandag om en uge. Så stopper bare videoen, og den er 14 minutter i morgen. Så fordi jeg ikke nå, fordi der er så mange åndssvagt ting, jeg skal lave hele tiden. Nej, må fortale afbrænge de næste 7 måneder. Fordi så går den der stop, og det går noget. Så sådan er det jo at afdrage gæld, for det gæld er jo noget, man er, det er penge, man har brugt. Det er penge, man har trådighed, man har brugt flere år ud i fremtiden, det smager. Så det er derfor, det er dumt.
de der penge, man har til rådighed, har man så brugt mange år ude i fremtiden. Så man bare leve som fattig. Jeg må leve som fattig og førtidspensionist. Som ikke har råd til at rejse. Jeg har ikke råd til noget som helst, fordi der er noget, der hedder husleje og sådan ting. Men vi prøver at så må jeg flytte tilbage til en etværelses. Nej, jeg kunne have haft mange, hvis jeg ikke har haft det gæld der nu, jeg kunne have haft mange gode år her. Med en god pind sat penge til rådighed. 6, 7, op mellem 6 og 9.000. Mellem 7 og 10.000 hver måned kunne jeg have haft i 12 år her. Så nu taler jeg så tilbage. Taler ned eller på 0, men altså man kan bare hæve dem igen, jo. Så det må man, altså må jeg altså ikke gøre. Nej, man betaler de der 20.000 ned på 0. Så kan man jo så gå ud og bruge dem igen, jo. Og så skal man så bruge flere år på 6 dage. Det må man så ikke gøre mere. Fordi jeg har ikke en masse år mere, men snart 60. Så man har også en masse år tilbage til at tage gælder. Så lige nu drejer jeg sig om at betale den ned, så jeg har råd til at leve normalt med at handle mad og cola og sådan. Og spare lidt op og sådan. Det kan vi så fra november måske. Så, lad os spise. Det er så underholdningen på min YouTube-kanal. Den gamle, syg, førtidspensionist, der aldrig har nogen penge. Så meget alle mulige planer om at teltposer, dampmaskiner, at man har kørekort og flyve og alt muligt sådan noget. Spille computer sådan. Der er ikke noget om nye møbler, skulle han også have. Og flytte og sådan noget. Så der bare ikke rigtig noget, der blev til noget, fordi han havde ikke pengene der. Så, altså, jeg er ikke den eneste. Der er mange millioner, der har sådan liv her, desværre. Også meget værd min gæld. Min gæld er jo nærmest småpenge i forhold til nogle af dem på luksusfælden. Altså min samlede gæld, jeg afdrager på, er jo snart under 50.000 nu. Så det er det, jeg ikke forstår, hvordan man kan have en gæld 50-75.000 og så betale 70.000 om året. Nej, så 6.000 om måneden. I afdrag, der er så 72.000. Så hvordan jeg kan betale mere om året, end min gæld er, og så samtidig have samme gæld nærmest, det forstår jeg jo ikke.
Men den er jo gået 500 kroner ned. Det der frivillige forlig er jo færdigt.